De mobile hjelmkameraer er et nyttigt redskab, for når det går helt for, så har soldaterne kun to prioriteter. Overleve kampen og nedkæmpe fjenden. 4-2 herop! Den retning derovre! Vi går stilling over ved muren derovre! Hjelmkameraer giver soldaterne mulighed for at gense indsatsen og lære af den. Jeg rykker! Derfor har soldater i Bravo-kompaniet fået lov til at benytte kameraer af den danske bataljonschef. Hjelmkameraer er... Det er vanvittigt vigtigt. Jeg har brugt det rigtig meget. Både til... For mig selv, for at gennemgå, hvad der er sket derude. Det første, vi gjorde, da vi kom ind, det var at hive hjelmkameraet og spille filmen. Inden jeg gik over og debriefede folk, for egentlig at få et hændelsesforløb på, hvad der er sket. Her er 2-5. Her er 5. Vi har været i føling omkring koordinat vendt. Det er super fedt at komme hjem og se det. Folk har jo hver deres, lige nøjagtigt deres eksakte oplevelse af, hvad der er sket derude, som er lige så forskellige, som vi er folk i delingen. Panserinfanteridelingen består her af ca. 30 mand fordelt på 3 grupper samt delingsførens trop. Under kamp bliver soldaternes virkelighedsopfattelse begrænset til de nærmeste kammerater i gruppen. Det ved jeg sgu ikke! Den retning, tror jeg! Der! Jeg kommer op til dig! Klar til at støtte den vej der! Den retning der! Klar! Støt! Det er super godt at sidde samlet og sidde og se, hvad skete det der. Og også lige for at se, hvad der skete over de andre grupper, for du er meget fokuseret på dig selv og lige dine omgivelser, hvad du foretager derude og manden ved siden af dig. Så du får et bedre billede af, hvad det er egentlig, der er sket derude, når du kommer hjem og ser filmen fra hjelmkame. To ligger lige heromme bagved. Der er en højre for. Der er en mur med sådan en bue på. Jeg har lært meget af min egen film. Nu har jeg både filmet den her tik og en anden tik. Og det gør altså bare, at man ser sine fejl, og man ser det, man gør rigtigt. Så skal vi lægge på linjen her, så skal vi gøre klar til at støtte to. Skal den bare have hele armen nok? Og det, jeg egentlig synes er allermest vigtigt, det er, at når jeg nu kommer hjem, og jeg skal være chef, så kan jeg vise de drenge, jeg skal med ud og have udsendt næste gang, hvordan det er at være i kamp, hvordan man reagerer, når man er i kamp, hvordan lyder det, når jeg bliver beskudt, hvordan reagerer normalt soldaten, når han er uddannet rigtigt, når der bliver beskudt. Og alle de her ting her, alle de her kaosfaktorer, som du bare ikke kan indøve derhjemme. Den her træthed, du får af at storme rundt, og ultrafokuserethed, du har på grund af adrenalin, det kan du ikke øve derhjemme. Ved at vise det på film, ved at vise rigtige danske soldater i kamp, der har du et helt andet uddannelsesmiddel, synes jeg i hvert fald selv. ME, en kommer frem derovre. Han er der nu. Ingen tvivl om, at det skal nok reguleres på en eller anden vis, således at det ikke kommer på YouTube. Og der har vi så en aftale i min deling. I det, at det er jo mig, der har tilladt af de her hjelmkameraer, jævnfører bataljonschefens direktiv, så må delingsføren, eller den ene af delingsførende udpeget, gå med hjelmkameraer. Det har jeg så. Så er god for dem, der har hjelmkamera, de må gå med. Så filmen er min, og vi har en intern aftale om, det må ikke komme ud, det skal ikke på YouTube, det skal ikke ud i bred offentlighed, andet end det er godkendt af ja, bataljonen og kompaniet selvfølgelig. Således at vi undgår heltefilmene på YouTube, og hvad de nu må handle ikke var. Vi frigår! Gå, de støtter nu!